Max Weber. Max Weber han undersøger menneskets fornuft. Hvordan kan man sige, at menneskets fornuft det ændrer sig fra overgangen til fra det traditionelle til det moderne samfund. Han fokuserer altså på, hvordan at vi kan sige, at den menneskelige adfærd er styret af individets handlinger. Hvordan ændrer det sociale sig i det moderne samfund ud fra menneskets handlinger? Og Max Webers teori går ud på, at der er noget bag ved de menneskelige handlinger. Det kan være en intention, en mening, en begrundelse, en fornuft, der er en følelse, der er et eller andet, der styrer mennesket, som ligger bag ved mennesket og får det til at handle og skabe en social adfærd. Og i Max Webers studier, der identificerer han 4 forskellige typer af handlinger. Og lad os prøve at se på de 4 typer. Den første er den traditionelle handling, kalder Max Weber den. Og det er handlinger, vi gør, fordi det er noget, vi plejer. Det har vi tradition for. Vi holder jul, vi stiller ikke spørgsmålstegn ved det. Vi gør det, fordi vi plejer at gøre det. Vi danser som juletræ osv. Den anden type handlinger, det er det, han kalder affektive eller emotionelle handlinger. Altså handlinger, vi gør på baggrund af en følelse eller en affektion. Altså noget, der ligesom opstår hurtigt og spontant i mennesket. Og det er handlinger, der kommer fra hjertet, kan man sige. Ikke? Altså, jeg føler, at jeg skal sige, at jeg elsker dig, så det gør jeg. Den handling skaber jeg. Max Weber han kalder de her 2 former for handlinger for ikke-rationelle handlinger. Man kan sige, at de 2 typer handlinger, der ved mennesket ikke helt, hvad sammenhængen er mellem det, der ligger bag, motivet bag og selve handlingen. Og det samme her, følelsen og handlingen kan nogle gange være lidt vanskelig for personen at afklare. I den anden ende, der har vi 2 rationelle handlinger. Den ene er en værdirationel handling, hvor der altså er et overordnet princip, en religion, en moral, en regel, en pligt, man skal følge, og derfor, der gør man det. Man handler ikke, fordi man vil opnå noget, og man viser ikke hensyn til konsekvenserne. Man handler af pligt, fordi man skal handle, og handlingen er i sig selv vigtig. Det er altså en rationel handling, fordi man har et andet princip, eller noget, man vil opnå med den her handling, altså at man vil opnå selve handlingen, man vil gøre det her, fordi man bør gøre det. Man har også en anden type handlinger, som Max Weber kalder målrationelle handlinger. Og det er en handling, hvor man fokuserer på målet. Og man kan sige, at det, der ligesom ligger bag ved handlingen, det er en eller anden form for konsekvensberegning. Man styrer efter et bestemt mål, og det er det, man skal opnå. Så man er altså interesseret i at lave den mest effektive handling for at opnå målet. Handlingen i sig selv er sådan set lige meget. Det er bare en metode for at komme hen til målet. Så hvorimod vi havde den værdirationelle handling, hvor målet sådan set var ligegyldigt, handlingen var det vigtigste, så har vi her en en effektiv handling, hvor handlingen er ligegyldig, men målet er det vigtigste. Her er det også vigtigt at forestille sig, at der kan være en masse utilsigtede konsekvenser. Og ineffektive handlinger er altså de utilsigtede konsekvenser. Hvis der er rigtig mange utilsigtede konsekvenser, så har man ikke effektivt opnået målet. Så er det altså ikke en handling, som vi kan anbefale, hvis man er målrationel. Max Weber han siger, at den traditionelle handling selvfølgelig hører meget til det traditionelle samfund. Han siger også, at den værdirationelle handling, hvor vi handler af pligt, f.eks. i forhold til moral eller slægten, også er en traditionel handling. De 2 typer handlinger findes meget i det traditionelle samfund. Det samme mener han med den emotionelle handling. Det er altså en handling, som er meget i det traditionelle samfund, de 3 her. Derimod mener han, at det moderne samfund er kendetegnet ved flere og flere målrationelle handlinger. Altså, mennesket bliver i højere og højere grad et menneske, der er styret af konsekvensberegning. Og han siger sådan set, at der sker et meningstab i det moderne samfund, fordi vi bliver så målrationelle. At vi glemmer traditioner, vi glemmer værdier, vi glemmer vores følelser, og kun tænker på at opnå
det mål, vi gerne har sat os for, mest effektivt muligt. Så vi bliver sådan nogle mennesker, der i mindre og mindre grad kan skabe nye værdier, fordi hvis man konsekvensberegner hele tiden, så er det ikke effektivt at skabe nye traditioner, nye religioner, nye følelser, nye principper, der er sådan overordnede principper, fordi det opnår ikke noget specielt effektivt mål. Så Weber mener, at vi ender i den målrationelle tankemåde og kan ikke rigtig skabe nye værdier i det moderne samfund.